Hvad kan hotelbranchen lære af andre brancher? Den store læring, som vi som branche skal søge andre steder, det er, at vi er nødt til at få hævet vores indtjening grundlæggende i vores branche. Enten gennem strukturrationalisering eller konsolidering i branchen, eller at vi simpelthen bryder med den det commodity drive, altså det, at vi er priskonkurrenceudsat fra kundernes side i det omfang, vi er. Og det skal vi have gjort op med. Dine egne erfaringer fra rekonstruktionen af DGI-byen, hvad bygger de på? Jamen, mine personlige erfaringer er, at jeg har prøvet en del gange efterhånden at hjælpe virksomheder i vanskelige situationer tilbage på sporet og få skåret det, som har været det problematiske fra, få isoleret den sunde kerne, få sat den på sporet og komme videre. Det er den kompetence, jeg har. Og i kombination med brancheerfaringen og viden, som allerede er i huset her, så er det mix, der gør, at vi jo allerede i DGI-byen på de første 2 år efter vores rekonstruktion jo er kommet rigtig, rigtig godt videre. Vores kunder oplever os jo i vidt omfang, af min læsning i hvert fald, som et meget homogent produkt. Det ser vi blandt andet ved, at noget af det første, vi jo taler med kunderne om, det er pris. Og det er vi nødt til at få gjort op med. Og en af de veje, vi kan gøre ved det, det er, at vi i højere grad segmenterer vores marked. Det vil sige, at vi ikke udbyder os som en fri kapacitet til markedet generelt, men vi vælger nogle segmenter, nogle brancher, hvor vores produkt passer bedre til end andre, og går målrettet efter dem. Og målrettet mener jeg altså at kunne designe sit produkt og sin service specifikt til de kunder og de forventninger, de har. Men hvad skal der til for at lykkes i branchen? Jamen, jeg tror, at en konsolidering af branchen er uundgåelig. Og så tror jeg, at jeg har ikke løsningen, men jeg tror, vi er nødt til at kigge uden for den konventionelle tænkning, vi har i branchen. Altså, vi finjusterer på mange af de ting, vi gør allerede i dag, men jeg oplever ikke, at vi ligesom i speditionsbranchen, som jeg brugte som et eksempel i mit indlæg, jo har tænkt helt ud af de eksisterende rammer og over i nogle andre baner, og som gør, at de kan tilføre langt stærkere værdi til deres kunder. Jeg er meget positiv. Altså, det er jo allerede i udgangspunktet et marked. Det er selvfølgelig et marked, der er under pres. Der sker mange ting i markedet. Og herinde omkring København forventer vi jo sådan set, at markedet i virkeligheden også vækster lidt, fordi møder og konferencerne finder jo stadig sted, men de bliver kortere og kortere, hvilket stiller krav til, at man skal kunne komme hurtigt til og fra. Derfor sker der en koncentration omkring København, altså deltid indre København. Men derudover så er der jo aktører i branchen. Her tænker jeg på Resta. Jeg tænker på Wonderful Copenhagen og deres arbejde på at skabe kongresser og fastholde København som en stærk kongresby. Det arbejde, det er jo umådeligt succesfuldt, og det er vigtigt at fortsætte det.